Hvad har du med, Karo? Hvad er det der? Den her, det er sådan en det er sådan en amp. Det er en amp in a box. Det er... Okay. Jeg kan fucking godt... Jeg håber, de kan give mig et spons på et tidspunkt. Jeg vil gerne have den. Jeg har lige fået det, og jeg synes, det er ret mindblowing. Det er bare sådan... Du ved, man plejer at slæbe rundt på sådan en amp, der vejer 20 kilo, og så skal man have en bil og sådan noget shit. Men nu har jeg bare den her. Den med, og så har jeg min good old DD20 med et tyggegummi. Det er mit signature. Og så en SP. Også en klassiker. Det er en sampler, ikke? Den er en fucking klassiker. Ja. Og så sender vi det over til mine pedaler. Ja, så kan I loop og shit der måske. Jeg har bare en tuner, og jeg har en Hall of Fame reverb ting, og min Strymon Timeline. Bedste lag. Luksus. Ja, det er en luksuspedal. Og så en loop station. Onkel Hip. Og så går den ind i computer, hvor du kan lave seje ting. Ja, helt klart. Bum. Jeg sætter en timer. Vi har 4 minutter og 30 sekunder. Nu laver Victor lige et eller andet loop af noget, som han har taget fra dig tidligere. Og kører det bare derudad. Og så har vi noget at spille op efter. Det der var sygt intro. Ja, det lyder. Jeg tror også bare sådan, inden vi starter jingle, tror jeg. Ikke nu, selekter lidt. Hvad? Selekter videre. Ja, sorry. Jeg er... Don't get caught up. Ja, det er det her. Det der. Du der. Det var helt kværnet. Det er sådan med kværnet. Gennem det her. Jeg sidder Jeg har gemt derfra. Det postkort, jeg fik af min mor, det der. Det er sådan en fyr, der ligger på en græsplæne og bare chiller og kigger op i himlen. Men så lad os tage alle de der samples, vi har udvalgt. Og så lad os give os selv. Jeg tror 17 minutter er helt perfekt. okay. Det er sygt. Det skal ikke være for lang tid. Vi skal bare få lavet noget. Vi skal bare få lavet noget form. Ja, så lige klip det lidt sammen. Ja. Kom så. Fokuser. Ja, til godt. Det her lød. Det er faktisk sygt, det var ikke det, jeg tænkte på, men ja, det lød sygt det der. Det korte der. Hey, det her stykke, der sådan udvikler sig langsomt, og så sådan lige pludselig bliver det bare til build-up-agtigt. Eller det udvikler sig langsomt, indtil det så bare bliver cuttet af, og så kommer der sådan et virkelig hårdt skift, hvor vi stadig inddrager lyde fra optaget og sådan noget.
Sådan der. Man kan også bare sådan sige, fuck it. Gør bare sådan her. Idé. Gør sådan der. 4. Det var 2 takter, ikke? Mm. Så det vi så gør, det er bare lige at... sådan der, så er 2 takter. Det skal også være sjovt at have det som grundlag, og så have guitar hen over det, sådan. Ja. Prøvet med det, så det ikke Ja, helt sikkert. ligesom føles som det der manipuleret hele vejen. Ja. Så giver vi os 25. 20. Så... Ja. Sidechain, den der sidste sound. Prøv sidechain, den sidste sound der til kækket.